Så er det på fredag, vi skal mødes til uddannelse her hos Randi og jeg i Klanghuset i Esbjerg. En weekend fuld af kakao, lyd, vibration, fordybelse og kontakt og samskabelse, naturforbindelse. Det bliver smukt, og det bliver magisk. Og vi glæder os rigtig meget til at tage imod jer, til at forkæle jer og til at dele sammen med jer. Vi har masser af gaver til jer, og vi har skabt det smukkeste program, hvor vi kommer til at flette både kakao og lyddelen rigtig fint sammen, så tingene kommer til at gå hånd i hånd, og du får en smuk indføring og en god forståelse, for eksempel for de 7 retninger, som vi hilser i kakaoceremonien. Og så skal du selvfølgelig eksperimentere og lege og træne og fordybe dig og forbinde dig med de forskellige instrumenter, trommerne, gongerne, sangskålene, din stemme og alle de andre små instrumenter derimellem, som vi også har masser af her. Og det bliver fantastisk, og det bliver meget smukt, det bliver meget inderligt, og I er 7 på holdet, og så er vi Randi og jeg, så vi er 9, der skal dele tiden sammen den her weekend. I kommer også til at selvfølgelig også skal have kakao. Jeg har ikke tænkt, at vi skal have kakao hver dag, fordi det kan være voldsomt for nogle systemer. Men vi laver en helt kakaoceremoni om søndagen, hvor du kommer til at være med til at facilitere den. Og så laver vi en mini-udgave om fredagen, hvor vi også skal være udenfor med bål og med trommerne. Så nu ved vi jo ikke helt, hvordan med vejret. Det kan godt blæse lidt herovre vestpå, så selvom sommeren kommer tilbage, så tag en lille jakke med måske til fredag aften, eller et tæppe, som gerne må være udenfor, og som du kan have om dig. Men ellers så behøver du ikke at have noget med. Så du behøver ikke have din yogamåtte med, eller meditationspuder og tæpper, det har vi. Ellers det hele her, som vi skal bruge. Du skal heller ikke tage dine egne instrumenter med. Vi har ikke super meget plads, og vi har de ting, som vi kommer til at arbejde med. Så det skal du ikke tænke på. Til gengæld så skal du have din egen forplejning med, så tag nogle snacks med, tag med, hvad du har brug for at spise i løbet af dagen. Du kan bruge vores køkken og køleskab, og har du brug for at tilberede noget, så har du bare fri adgang til køkkenet og til at gøre det. Der er en bager her i nærheden, der er nogle pizzerier, men ellers så er der ikke en hel masse muligheder sådan lige tæt på. Så det skal du være klar over. Og så glæder vi os utrolig meget til at dele al vores erfaring og visdom, og ikke mindst vores passion og kærlighed med jer omkring hele det her arbejde med forfædrenes verden og fordybelsen og forbindelsen med naturen, med os selv, med det guddommelige og kosmiske, med jorden. Og hele den her tilbagevenden til en større hjertebevidsthed og større hjerteforbundethed, som virkelig er budskabet, når vi arbejder med kakaomedicinen. Og vi kommer til at snakke om masser af spirituelle emner også, og hvad det er for en kontakt med energiverdenen, som lyd og vibration virkelig kan bringe os. Jeg er sikker på, at du vil få masser af inspiration med dig hjem, og masser af ny viden og erfaring, og så er vores intention virkelig også, at du skal få tilliden til dig selv, så du også virkelig kan gå ud i verden og gøre det, du brænder for, og følge dit kald. Så vi glæder os så meget til at assistere dig og tjene dig med det, vi har at tilbyde her, og ikke mindst at lære dig at kende. Du skal have adgang til en masse online materiale, og det er virkelig blevet til en masse. Da jeg først annoncerede forløbet her, uddannelsen her, der var min tanke, at det bare var sådan lige lidt omkring, hvordan laver du kakaoen, og hvordan hilser vi de 7 retninger, og kort omkring medicinhjulet. Men det er bare
Det er bare blevet meget større, end jeg havde forestillet mig. Og det er smukt, og jeg er inderligt taknemmelig for alt det, jeg har kanaliseret, og som har ville igennem mig. Jeg er faktisk blevet lidt overrasket over, hvor meget visdom der i virkeligheden var inde i mig selv her, som virkelig ville ud, og hvordan det bare sådan har rakt langt tilbage også i mit liv, og hvor omfattende og hvor stort det her det faktisk er i min sjæl. Så det har været ret svært at gøre det kort, så derfor så får du et stort og omfattende online materiale, som først er klar, når vi ses her i weekenden. Til gengæld så får du også materialet oversat til dansk på tryk, i hvert fald den sådan mest væsentlige og håndgribelige del af det, som vi skal arbejde med her i weekenden, så du også har en trykt manual som reference her igennem, og hvor du også har mulighed for at skimme nogle ting og stille os spørgsmål, hvis du skulle have brug for det. Og så får du efterfølgende adgang til hele online-modulet, hvor teksten er på engelsk. Det har den fordel, at hvis du bruger en browser, som for eksempel Google Chrome, så kan du indstille din browser til at oversætte hjemmesiden til dansk, så du kan få det oversat til dansk, skulle du have brug for det. De videoer, der kommer til at ligge derinde, og det bliver virkelig noget af det, jeg kommer til at arbejde med hele den her uge, det er at lave videoer og lægge ind, og det kan godt være, at der er nogen, jeg kommer til at fylde på også i næste uge, sådan efterfølgende, fordi at, jeg har bare så meget brug for virkelig at gøre det godt, og gøre det dybt, og gøre det professionelt, og virkelig ordentligt. Så derfor så har det bare grebet om sig. Så jeg håber, at du også kan se gaven i det, og vil tage imod det på den måde, som det nu kommer. Hvis du her i weekenden har behov for, at jeg oversætter til dansk, eller underviser på dansk, så lad mig det lige vide her i løbet af ugen. Ramdi kan jo ikke dansk, og Ramdi og jeg, vi er også lærere og elever for hinanden. Det er første gang, vi holder den her uddannelse, og der er ting, som Ramdi ikke har modtaget endnu, som jeg kommer med til jer, og også den anden vej rundt. Så for os vil det være rigtig dejligt, hvis vi kan undervise så meget som muligt på engelsk, så alle kan forstå, så Ramdi også kan være med og modtage fra mig. Men har du behov for, at der er mere, der foregår på dansk, så bare lige lad mig det vide. Og selvfølgelig, så må man også stille spørgsmål undervejs og sige, det der, det var svært for mig at forstå. Kan du ikke lige uddybe det på dansk? Så kunne det være dejligt, hvis vi også skal køre det på den måde. Du skal selvfølgelig bare tale det sprog, som du har brug for, og så kan jeg eventuelt oversætte til Ramdi. Så ja, giv mig en melding, hvis du er usikker omkring det med sproget, så jeg lige sådan kan forberede mig, Ramdi kan forberede sig på, hvordan behovet er her i weekenden. Det kunne være rigtig fint. Og ellers så tager vi det jo simpelthen bare, som det kommer. Og det vigtigste, tænker jeg, det er, at vi kommer alle sammen med åbne hjerter og masser af kærlighed i sindet og lysten og glæden ved at lære og tage nyt ind og udvikle os. Og det er jo virkelig det, vi skal samles omkring her. Og ikke mindst vores passion for at gøre en forskel og træde frem og bruge vores talenter og vores visdom og invitere andre ind til spirituel rum her i verden omkring os. Så vi har masser af ting til fælles alle sammen, og det bliver så skønt at dele med hinanden. Vi ses på fredag. Har du spørgsmål eller brug for at vende noget med mig eller med Ramdi, så er mit telefonnummer 31 50 20 02. Adressen det er 11 Jensens Allé 16. Jeg skal også nok lige sætte det ind som tekst her sammen med videoen. Og så ses vi kl. 16:30 på fredag. Vi skal være udenfor fredag aften, så vær forberedt på det. Og vær forberedt på at have snacks og drikkedunk med. Skriveredskaber. Notesbogen, den får du af os.
Og så er det ellers bare at møde op med nysgerrighed og lyst og glæde, og måske er der også lidt nervøsitet, og ja, det hele det er velkommen. Du er velkommen fuldstændig som du er, og vi glæder os bare til at lære dig at kende og til at dele med dig. På gensyn på fredag. Hej.